Det bliver på dansk den her gang. Tak til vores vært, der klarede sig strålende. Det er jeg sikker på, at vi er enige om. Og ja, kære forældre, medstudenter og de unge, som er på vej. Det er mig en stor glæde, at jeg står her med huen, godt trykt om hovedet. Men det har ikke været nemt at nå hertil. Jeg har slæbt og slidt de 3 år, jeg har gået i gymnasiet. Der har både været opture og nedture. Der har været mange skriftlige afleveringer, som I hørte de andre sige. Og man har skulle kæmpe med de dagligdagens lektier. Så jeg har ikke tænkt mig at stå heroppe og sige, at det har været nemt. For det har det ikke. Det kræver en stor indsats, men når alt kommer til alt, så har det været det hele værd. Jeg står jo lige her og smiler, og glæder mig til de mange døre, der er åbnet, og i det hele taget, så glæder jeg mig bare til at komme videre. Bare tanken giver mig sommerfuld i maven. Som jeg allerede har nævnt, gymnasiet det er noget mere krævende, end hvad man går og tror. Det tager et par måneder, før man er faldet godt til, hvad angår afleveringer, gruppearbejde, fremlæggelser, det sociale, sammenholdet med mere. Man skal bestemt ikke være bange for at springe ud i det, for når det kommer til stykket, er det det, der gør gymnasiet det mest spændende. Ikke mindst skal jeg nævne studieturene, hvor både lærere og elever kommer tættere på hinanden, og i det hele taget giver det dagligdags undervisning et ekstra pip. I vil nok undre jer over, eller jeg ved ikke om I vil undre jer over det, hvordan jeg som et tosproget elev har haft det, og hvordan det har været at gå i gymnasiet. Ja, så vil jeg sige, godt spørgsmål. Det har ikke været helt nemt. Jeg har selvfølgelig skulle arbejde dobbelt så hårdt, som en dansker vil gøre. Det er ikke fordi jeg er dummere, tværtimod. Mine forældre, de har ikke lige kunne rette min danske stile, eller forklare nogle matematiske beviser over en kop te. Spørgsmålet falder så på, hvorvidt den karakter, man får, er retfærdig. Som jeg nok også selv har gættet, vil jeg aldrig komme til at få den samme karakter, som en dansker vil. Som sagt, så er det ikke fordi jeg er dum, tværtimod. Jeg citerer, hvad min studievejleder engang sagde til mine medstuderende. Jeg forstår ikke, hvorfor I vil have, at vi behandler jer specielt. I vil aldrig blive ligesom de danske elever. Jeg synes, I har klaret det meget godt. I er nået langt. I er kommet i gymnasiet. Jeg synes, I skulle læse til socialrådgiver eller noget lignende, og hjælpe de andre tosprogede på vej. Til det har jeg at sige, eller jeg har ikke andet at sige, end at bare grine af det. Det er jo netop det, der er problemet med os tosprogede elever. Vi vil ikke blive behandlet specielt. Vi vil blive behandlet ligesom de danske elever. Vi vil ikke være socialrådgiver, ikke fordi der er noget galt i at være socialrådgiver. Vi vil hellere være selvstændige, have vores eget firma, være direktører med mere. For hvorfor ikke? Men heldigvis har jeg haft lærere, der har sat pris på vores forskellighed. Jeg citerer min dansklærer. Det har været en stor glæde for mig at have denne klasse med så mange elever fra anden etnisk baggrund. Vi har haft nogle interessante diskussioner, især hvad angår vores syn på verden. Jeg vil skrive en bog, der fokuserer på, hvordan de unge tosprogede klarer sig godt, med eksempel fra vores klasse. Og hun mente, grund til, at hun ville gøre det, var, fordi der er så meget fokus på, hvad unge indvandrere eller tosprogede ikke kan, og mindre fokus på, hvor meget I egentlig kan. Det viser blot, at vores indsats og slid ikke har været forgæves, og det kan vi kun være stolte af, og klappe os selv på skulderen. Til sidst, inden jeg begynder at blive kedelig, vil jeg gerne have lov
at slutte af og takke mine forældre, for uden dem ville jeg ikke være nået så langt. Jeg vil takke for, at I er kommet her og vil fejre denne begivenhed med os, og det er jeg sikker på, at jeg deler med alle studenterne. Og ikke til sidst, men ikke mindst, vil jeg takke Kardip Kulturforeningen for at holde den her begivenhed for os. Tusind tak skal I have, og I må hygge jer.